Den Blå Sociale Café her i Hjørring bidrager med at hjælpe de allersvageste i vores samfund. De har nogle udfordringer, som andre steder ikke kan rumme, så derfor har vi det her fantastiske sted i Hjørring. Og så har vi valgt at besøge de frivillige, som vi sætter fokus på her fra Liberal Alliance, og derfor går vi nu ind og ser, hvad de her frivillige de arbejder med til daglig. Nej, tak skal du have. Det var en smuk blomst. Men det bedste er jo, at Liberal Alliance har besluttet at nominere os til en pris her i Den Blå Sociale Café. Og det er jeg endnu mere glad for og stolt over end den her smukke blomst. Vi er her i Den Blå Sociale Café, en række ansatte, men jeg er en af de frivillige. Der er vi også en dejlig flok. Vi kan sagtens bruge nogle flere, hvis nogen skulle have lyst. Men vi er mange, som føler, at det giver mening for os at være her. Og der kommer mange mennesker i løbet af dagen. Nogle er her bare en lille tid. Andre kan være her faktisk fra åbningstid til lukketid. Og det er rigtig, rigtig meningsfyldt for mig at være frivillig her. Den Blå Sociale Café her i Hjørring bidrager med at hjælpe de allersvageste i vores samfund. De har nogle udfordringer, som andre steder ikke kan rumme, så derfor har vi det her fantastiske sted i Hjørring. Og så har vi valgt at besøge de frivillige, som vi sætter fokus på her fra Liberal Alliance, og derfor går vi nu ind og ser, hvad de her frivillige de arbejder med til daglig. Nej, tak skal du have. Det var en smuk blomst. Men det bedste er jo, at Liberal Alliance har besluttet at nominere os til en pris her i Den Blå Sociale Café. Og det er jeg endnu mere glad for og stolt over end den her smukke blomst. Vi er her i Den Blå Sociale Café, en række ansatte, men jeg er en af de frivillige. Der er vi også en dejlig flok. Vi kan sagtens bruge nogle flere, hvis nogen skulle have lyst. Men vi er mange, som føler, at det giver mening for os at være her. Og der kommer mange mennesker i løbet af dagen. Nogle er her bare en lille tid. Andre kan være her faktisk fra åbningstid til lukketid. Og det er rigtig, rigtig meningsfyldt for mig at være frivillig her.